Hvordan indstiller jeg systemet til at sende mig en meddelelse hver gang, at der sker noget nyt her på intranettet? Det har jeg lavet en hurtig lille vejledning i, og vejledningen falder i 2 dele. Først skal man nemlig lige ind og klikke et enkelt sted i selve intranettets indstillinger, og når man har gjort det, skal man lige ind i sin Gmail opsætning og ændre et par ting. Og allerførst skal vi have os logget ind på intranettet, og vi klikker på login nede i bunden af intranettet for at få adgang. Jeg har Windows Vista, så derfor dukker der sådan en sjov firkant op her. Det er ikke sikkert, at der vil ske det samme for jer. Men I logger jeg på og får adgang. Her kommer Vista-boksen igen. Og får adgang til selve intranettet. I kan se, at I nu er logget på og har rettigheder til at uploade og ændre ved, at der er dukket nogle menuer op her. Og der er dukket 3 knapper op herover. Og det er den bagerste knap, vi skal have fat i her, for der er faktisk kun én ting, vi skal gøre inde i intranettet, for at få systemet til at sende os en meddelelse, hver gang der sker nyt. Så vi klikker på flere handlinger, og går ned på 3. nederste linje, hvor der står tilmeld til meddelelser om webstedsændringer. Den klikker vi på, og så kan vi se heroppe, at vi nu bliver underrettet, når der foretages ændringer i dette websted. Det var den ene ting, vi skulle. Den anden ting, det er, at den her underretning, den bliver sendt til vores Gmail-adresse. Og der er måske ikke så mange af os, der kommer ind og tjekker den jævnligt, så derfor er det smart at sætte Gmailen op til at videresende den her besked. Så vi skal ind i Gmailen, og vi klikker på Gmail for at åbne selve Gmailen. Nu forlader vi sådan set intranettet og går over i den e-mail-boks, som vi har oprettet. Den læser ind, og jeg maksimerer lige vinduet. Og når vi så er kommet ind i Gmailen, så skal vi simpelthen bare ind i indstillinger, som står heroppe i den øverste linje. Der klikker vi en gang på den, og så indlæser den Gmailens indstillinger. Og her skal vi vælge det faneblad, der ligger her, som hedder videresendelse. Klikker vi en gang, og så har vi et punkt her foran, der hedder videresendelse. Den står til at være deaktiveret. Den skal vi simpelthen bare lige klikke på her, så den bliver aktiveret til nu at videresende en kopi af e-mails til den adresse, som vi så vælger at sætte ind her. Og jeg har min Jørgen.dk adresse, som jeg lægger ind her. Og herover er det faktisk lige meget, hvad der står. Der kan bare fortsat stå behold Gmails kopi i indbakken. Det har ikke en stor betydning. Og så klikker vi gem ændringer. Og så har vi gjort de 2 ting, vi skal. Vi har opsat intranettet til at sende beskeden til Gmailen, og vi har opsat Gmailen til at videresende til selvvalgt e-mailadresse. Så skulle det virke.